gave til hans majestæt kongen. Baron von Schimmelmann. Stort tillykke med deres fødselsdag. Deres regering er uden lige, og vi takker Gud for deres enestående indsats. I dagens anledning har jeg fået fragtet en helt særlig gave hertil fra deres majestæts kronkoloni på St. Croix. Det smukkeste af alle nærebørnene. Til majestætens skue og fornøjelse. Deres majestæt længe leve! Hurra! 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 For the planters and merchants, this was the golden era. For the slave, it was hell. Engang var Danmark en slavenation. Vi kender historien om de købmænd, der tjente penge på sukkerplantager. Men historien om de mennesker, der blev gjort til slaver, hører vi sjældent. De er stirret for skyggerne i århundreder, mens deres navne er glemt. Ingen her ved, hvor de kom fra, eller hvor de endte. Hvem var de? Og hvordan blev de til slaver af Danmark? One, two, three. Stop, don't do that. Samuel, one everything again. Yeah. Yeah. Louisa, you can't go. No more game. Let's go! No.
Samuel, kom. Come over here, boy. You don't want to work today? Huh? No. Yeah, we gotta go to them people and work. So they don't get bricks out here. Keep on working faster. Come on, work. Keep on working faster. Come on, work. Come on, work. Stay in line. Faster, come in. Keep on working faster. Come here. Jacob, Samuel, Peter. Samuel, come. Samuel, come here. Samuel, come. Come here. You boy. Come on, boys. Stay in line. Hold da op. Er I brødre? De ligner lidt hinanden. Bestem dig nu, Henrietta. Ja. Lad os tage dem. I beg you, I'm begging you not to sell them. De skal skam ikke sælges. De skal gives væk som gaver i Danmark. No. Jo, det er en meget, meget stor ære. No. Jo. Det bliver dem. Vi har ikke hele dagen til det her. Nej, jeg skal bruge... Ja, den lille og den store. You ain't got no mercy. Go. Hvor våger hun at tale sådan til mig? Giv mig lov. Jeg skal have de to. Altså, hvad laver hun? Kom nu, vi skal hjem. Vi ordner det. You stay away. You stay away. Give me that boy. Og de skal have et bad inden afrejse. De stinker. You don't touch my babies! You leave them! Leave them! Let's go. Don't take my wife! You don't take my wife! Mama! You don't leave them! Leave! Jacob! Come here! Come back! I'm taking Jeg boede de første 8 år af mit liv i USA. Som voksen har jeg beskæftiget mig med afroamerikansk historie og slavetiden derovre. Men det er gået op for mig, at jeg ikke ved så meget om Danmarks andel i slaveriet, og slet ikke om de mennesker, der blev gjort til slaver. Danmark var en slavenation i næsten 200 år, og har et af verdens største arkiver fra kolonitiden. Her ligger over 5 millioner dokumenter, der handler om Dansk Vestindien. Regnskaber, skibsjournaler, auktionslister, toldpapirer og matrikeloversigter. Den vestindiske regering. Ja, det er jo så slavelister, som vi har fat i her. Hvad står der? Ja, skal jeg læse op, hvad der står? Ja, lidt svært. Der står, at det er en liste over de negere, som er på plantagen Lagrange, tilhørende baron von Schimmelmann. Står der David, Abel, Efraim, Jakob, Cæsar? Det er jo ikke så meget afrikanske navne. Nej, de fik tildelt nogle navne. I
det øjeblik, de ankommer til Vestindien, så får de en helt ny tilværelse. De er nærmest, man kan sige, de bliver nulstillet. Eller er genstande, ting, de er ejet af plantageejeren. Så lukker vi den lige op her. Det er jo klart, at de her arkivalier, vi har, det er den hvide befolknings, den europæiske befolknings arkivalier. Det er dem, der producerer den viden. Det er set fra deres synspunkt. Og det, vi ikke har særlig meget af, det er jo den slavegjorte befolknings syn på og oplevelse af det her kolonisamfund. De slavegjorte kom fra den afrikanske vestkyst. De blev tvunget ombord på skibet, der sejlede dem over Atlanten. Danske slavehandlere havde ansvar for, at omkring 110, 11, 12.000 mennesker blev transporteret over Atlanterhavet i perioden mellem 1660 og begyndelsen af 1800-tallet. Her kom de til en af de danske øer i Karibien. Sankt Thomas, Sankt Jan eller Sankt Croix. Sankt Croix er den største, og det var her, de fleste endte. Det er utvivlsomt det mørkeste kapitel, vi kender til i Danmarks historie. Og de samfund, der blev bygget op i Karibien, de repræsenterer en meget, meget voldsom og meget, meget systematiseret og brutal form for undertrykkelse af andre mennesker. So we're going up inside in here now. Oh, this is up to the... Yeah, we're going this way here. Yeah. So the whole road, we got to estates on both sides with sugarcane. Wow, look at that. It's beautiful. Right now it's like trees, but before, when the Danes came, would they have to cut all of this down to make... Yeah, they cut on the trees. And all of this, was this all sugarcane? Yeah, this was all sugarcane. As far as I can see, in a way you could say the entire islands were once one big factory. Der var flere hundrede sukkerplantager på Sankt Croix, ejet af danske og andre europæiske handelsfolk. De slavegjorte blev hentet til de danske vestindiske øer i Karibien som ren, rå arbejdskraft. De skulle arbejde, indtil de mere eller mindre døde af det. Altså, der venter dem jo et systematiseret mareridt, hvor man gør alt, hvad man kan for at tage menneskeligheden ud af dem. Faster. 4. Keep on working faster. Come on, work. Louisa! Get to work! Back to work. Keep on working faster.
Your mama ready for you soon. What are you now? Make sure you don't burn the porridge. Do you want to go back to the field? No, Regina. All right. Let me do it. Milk for the masalam. The milk? Thank you. Give me some now. Huh? Give me some now. No. Mrs. don't give away things off. No, Huh? no. Wait. What's happening in the plantation? Them find my man dead out in the field. It must be a couple days work. Cause the bird them start near more time. May his soul reach home safe. I know Louisa done got married from the field. Louisa? Same mother for the boy. Them you away like present. No. That's me. My son, Mrs. That's all Louisa be. Same thing with our man Shekaru. Always look plants and things in the bush. Even though them don't allow that. They're well matched. Them say them soon gonna burn on everything. Watch on. They better watch what they're talking. Huh? Go now. How far away from it now? Not too far. 10 minutes. Oh yeah, okay. So we're in the middle of the island now. Kind of, yes. Kind of, okay. Normally you see the old windmills. Look up Oh here. yeah. Look one there. Up. Look one over there. That's all ruins from the old plantations? Yeah, from the old plantation. Yeah. Thank you. You're welcome. Man kan stadig finde rester af de gamle plantager på St. Croix. Nej. Møllerne, hvor saften blev presset ud af sukkerrørene, står overalt. Wow. Det er vildt. Alle plantagerne var bygget op på samme måde. I nærheden af møllen ligger sukkerkogeriet. De slavegjorte bor tæt på i små hytter. Langt de fleste arbejder i markerne. Andre i det store hovedhus. It's often interesting to think about this island in the Caribbean as benefiting people in Denmark. But this was really a system that was built to turn this island into a source of extraction. And then the people who were most benefiting were actually those who actually remained in Denmark. You have investors in Denmark who are purchasing plantations here in St. Croix. Let's go! But they hire somebody else to live here. They hire somebody else to manage the enslaved labor. Godmorgen, fru. Og alt for varmt, altså.
du ikke sove i nat? Og alle de trommelede ude fra slavehandsbyen. Hvad tror du, de laver derude? De skal ikke være bekymrede, frue. De gør dem ikke noget her. Er der nyheder? De har fundet en død slave ude på marken. Hvad mere? Regina, hvad mere? Louise er stukket af. Altså, hende, hvis børn de valgte at give... Ja, jeg ved godt, hvem det er. Meget voldsom pige. Synes du ikke? Jo, bestemt. Ja. Så kan du gå. Regina? Regina? Og på det seneste skib fra Afrika var der 35 døde. Det har du ikke skrevet her, og det skal du tage med. Ja, det gør jeg. Post. Hvad med urolighederne på de andre øer? Det skal vi ikke skrive til ham. Det har ingen relevans for os endnu. Onkel Heinrich skal ikke bekymre sig uden grund. Er der noget for Heinrich? Tag lige mundkaffen. Og så er der de bortløbende slave. Ja. Du må lige finde ud af, hvor mange det drejer sig om. Ja. Pas på, at du ikke taber det. Undskyld. Hvor har du været? Du skal... Regina, du må gøre noget ved det der svineri. Ludvig, det gør ondt. Kan du... Det gør så ondt. Ludvig. Det gør så ondt. Katika! Katika! Get me some water and some old cloth. And a bucket. Now. Jeg tror, jeg dør. Mette. Fra i morges. Nogen har forgiftet mig med deres hekserier. Nogen har forgiftet mig. Er det dig? Har du forgiftet mig? Nej.
Men det var dig. Det var dig, der kom med mælken. Nej, mælken er sikkert bare blevet sur og varme. Der er ingen, der har. Du lyver. Nej. Hvad piller du dig ind? Hvad? Tror du bare, du kan gøre det af med mig? Hvad? Så du kan få lyd i for dig selv. Ved du, hvad straffen er? Jeg får dig radbrækket. Forstår du det? Jeg fik mælken af en dreng på plantagen. Christian. Eller mælkepinen. Eller måske Louisa. Louisa? Så hun har givet giften til mælkepinen. Ja, måske. Keep working! We did it all done today! When we're talking about the transatlantic slave trade, we're not only talking about the trafficking in human beings, but we're also talking about what is probably the world's largest drug trade. And we don't think about sugar as a drug, but it is addictive. And as Europeans become more and more addicted to sugar and the byproducts of sugar, it increases the demand for enslaved labor and increases the demand for land in the Caribbean. Anden halvdel af 1700-tallet er en helt særlig periode i Danmarks historie. Den stolte danske konge bestiller det flotteste og mest detaljerede kort over hovedstaden, der nogensinde er blevet lavet. Man kalder det for kongens pralekort. København blomstrer som aldrig før. Havnen er fyldt med skibe, der sejler varer fra hele verden. Te, kaffe, kakao og sukker. Frederiksstaden bliver det nye økonomiske centrum i København. Her bygger adelsmænd og købmænd overdådige palæer og skaber en helt ny bydel. Det er her, Heinrich Schimmelmann flytter ind. Alt, hvad Heinrich Schimmelmann rørte ved, det blev til guld. Han var jo en kæmpestor forretningsmand, en finansmand, der udlåner masser af penge, og som også hjælper folk til at blive rigtig rige. Han bliver jo kongens tætte vejleder, og så bliver han jo så også Danmarks største slaveejer. Sukker på det her tidspunkt, det er jo det hvide guld. Det er noget, som virkelig kan skabe formuer og gøre folk utrolig rige. Og Heinrich Schimmelmann, han er så rig, at det er ham, der betaler mest i skat i hele det danske kongerige. Heinrich Schimmelmann ejer 4 plantager i Dansk Vestindien. Plantager, han har købt af den danske konge. Heinrich Karl Schimmelmann, som fødtes i 1724, var ud af en velhavende tysk borgerslægt. Han blev opfordret til at træde i den danske stats tjeneste med henblik på at bringe orden i den danske stats finanser. Ikke et ord om slaveri i hvert fald. Heinrich er iværksætteren, der skaber hele det schimmelmannske forretningsimperium. Men det er hans søn, Ernst Schimmelmann, der kommer til at gå over i historien. Altid med næsen i bøgerne, hva'? Du læser meget, Ernst. For meget.
Jeg forventer at se dig i Hellebæk i morgen, og på lørdag til Hans Majestæts fødselsdag. Jo. Godt. Ja, vi tager den på nu. Ernst har rejst i Europa og er optaget af tidens store engelske og franske filosofer og deres tanker om lighed og frihed. Jeg skal bare vide, om det er muligt at producere den her. Nu se. Jeg har den fra Holland. Den skulle være umådelig effektiv. Du kommer for sent. Ja, undskyld. Jeg kom så hurtigt sådan. Nå, men jeg skal bare vide, hvor meget det koster at sætte den her i produktion. Hvad er det? Det er en foranstaltning til slaverne. Hvad skal de der? Kom her. Hvad? Sæt dig ned. På knæ. Kom. Far. Kom nu. Ernst. Ned på knæ. Så. Sådan der. Sådan. Nå, den vejer da noget. Ja, det er Ludvigs slaver, der bliver ved med at løbe væk. Men hvis de får sådan en på, så sidder de fast i sukkerrørene, hvis de prøver. Ville det ikke være lettere, hvis de ikke havde lyst til at stikke af? Hvad? Jeg vil bare gerne vide, hvad det koster at sætte den i produktion. Vil I være venlige at fjerne den her? Så. Jeg har tit tænkt på, hvad du kunne være blevet til, Ernst. Hvis ikke du var blevet født 2 måneder for tidligt. Jeg er ked af, at jeg har skuffet dig. Du skal ikke være ked af det. Du skal bare tage dit ansvar alvorligt. Jeg tager det alvorligt, far. Så alvorligt jeg nu kan, når du ikke vil give mig friheden til at gøre, hvad jeg virkelig vil. Jamen, hvad ved du? Læse i bøger, filosofere om din egen eksistens. Ja, lige præcis. Hvis ingen tænker nye tanker, så kommer vi jo ikke videre. I England og Frankrig, der er de jo langt foran os, både med... Ja. Der er desværre langt fra tanke til handling, Ernst. Det finder du snart ud af, når du nu engang tager over her. Hvad mener du? Ja, når du overtager det hele. Nej. Familien og forretningen og alting. Far, hvad sker der? Jeg er syg, Ernst. Meget syg. Heinrich Schimmelmann ejer nogle af de største plantager på St. Croix. En af dem er La Grande Princesse.
Her bor og arbejder omkring 400 slavegjorte. Heinrichs nevø, Ludwig Schimmelmann, har ansvaret for driften af plantagen, og for, at der bliver produceret så meget sukker som overhovedet muligt. Min kære nevø, Ludwig. Et af de børn, du har sendt mig, er velankommet til København. Og det andet er på vej til Lübeck. Jeg har gennemgået de seneste regnskaber for plantagerne. De er korte, forkerte og har voldt mig megen ærgelse. Jeg forventer mere af dig. Desuden har jeg noteret mig, at vores slaver bliver ved med at flygte. Jeg håber, du vil give dig mere tid til at bringe tingene i orden. Baron von Schimmelmann. Er du på vej ud? Ja. Har I fanget hende? Louisa? Ja. Eller nej, hun er efterlyst. Efterlyst? Kan vi ikke sende mesterknægten og hundene ud? Men jeg har faktisk andet at tænke på lige nu. Der er 60 slaver, der er stukket af på plantagen på St. Jan. 60! Skal du så derover? Ja, det skal jeg formentlig. Men lige nu skal jeg finde ud af, hvad der er sket. Når de slavegjorte flygtede, indrykkede plantageejerne ofte en annonce i avisen. En efterlysning. You may come in. Thank you. And you have to sign in. Oh yeah, thank you. Just you? Mm-hmm. It says down here microfilms newspapers. What is it called? The Royal Danish American Gazette. Okay. If I'm looking for the runaway ads, You'll have to search until you find it. yeah, there's no. It's not like in the It's end not or. listed. No, okay, It's like okay. you go through the Okay. paper by paper. Nitty gritty. Okay, thank you. Whenever they get a chance to run away, and they run away because of the system that they was in, they run away probably for the whole day or 2 days, just to go to be by themselves. Could be 365 days in a year. Prøv at simpelthen her. Der står noget der. Runaway 15 days ago. My Negro girl, Sabari, of short stature and rather thick. All of her teeth are, and her face a little marked with the smallpox. She speaks French pretty well and English badly. Man kan ligesom se hende for sig, ikke? Whoever apprehends and delivers her to me will receive a reward of $4. The enslaved folk were extremely important for the planters to make a profit. They will go to the great length trying to get the property back. If you been enslaved, and you know if you run away, and the planter told you that you could get 150 lash, but you still run away for your own sanity. So they had that resistance. In spite of everything, they were still running away.
down! Please! Don't do that! Hvorfor kan du se det? No way! Hvorfor kan du ikke det? You ain't do nothing. Yes. Nuno, Luis, Nuno. Down. No, you can't do that. Come back. Please. Luisa! Luis, I want to lose you too. You know? Please, Luisa! Come on. for me. I was gonna come back. I was gonna come back. I was... Shut up. I have nothing but trouble with you. Please. You get us dessert for poisoning Mrs. Schimmelman. No. What? No. Ah, come on. Vi har et lavereglement fra 1733. Og de straffe, der er i, de er meget grove, de er meget hårde. Også set med samtidens øjne. What would be the punishment for the enslaved people that went maroon and for some reason came back? It's right inside the code, code 5. A maroon of 8 days shall be pinched with 150 lashes. A maroon of 12 weeks shall lose a leg. And a maroon of 6 months shall certify their life unless the master will pardon them with the loss of a leg. That was the beginning. This is one out of the 19 code. Der er en meget lille europæisk befolkning, som forsøger på at holde styr på, dominere en meget, meget, meget større slavegjort befolkning. Jamen, så var det nødvendigt at slå hårdt ned og gøre det konsekvent og hele tiden og synligt, så alle kunne se, hvad der skete, hvis man overtrådte reglerne. Yeah, you gotta keep in mind, enslaved people is property. You can do exactly what you want to do with them. Yeah, I know it's kind of hard to understand, but that's how life was during the Danish time, man.
Slavinden vil jo ikke indrømme, hvad hun har gjort. Hvem? Louisa. Mesterknægten. Man kan ikke få det ud af hende. Nå. Hun har ret i snu nok. Hun kommer ikke til at indrømme det. Regina. Karls legetøj. Det var godt, min krop reagerede, som den gjorde. Så jeg fik alt giften op. Har du spurgt Heinrich, hvornår du kan få lov at gøre tjeneste i Danmark? Tålmodighed, Henrietta. Det var nok ikke vigtigt nok for ham, til han ikke lader dig rådne op på den her forbandede øl. Fortæl du stille, du gør. Kig på mig. Har jeg ikke givet dig alt? Jo, det har du, Ludvig. Undskyld, Ludvig. Ludvig. We have a common history. We have a bond, the enslaved and the planters. And the history cannot be eradicated. I could use myself for example. My great-grandmother was half Danish. Her name was Catherine Jorgensen. You got Jorgensen in Denmark? All right. My great-grandfather was white, was Dane in St. John. You want to get closer than that? So I have, in my blood, I have Dane running me. Even though I'm this color. So I'm part of you, or he's part of me. And he can't undo it. For you. Did you help them take away the children? No. It was you. They tell me what to do. What did you come here for? You gotta do it soon. Do what? Burn everything. Let me feel. Master Schimmelmann. How am I supposed to do that here? But I heard... I live in this big house. You go to sleep every night feeling safe and without feeling hungry. You want me to be the one who do something. You do it yourself. But I ain't able. No. Me and you got nothing to talk about. Nothing else. Just give me the bread. Give me the bread.
Goddag. Kom med mig, jeg har noget, skal vise dig. Det er Rousseau. Charlotte, drømmer ikke om de salonger, de holder i Paris. Franskmændene er så reflekterede i deres måde at betragte tilværelsen på. Nå. Der var de. Deres far ønsker deres tilstedeværelse. Ja, naturligvis. Om forladelse, frøken Schubert. Deres far bad mig også gøre mig opmærksom på, at Charlotte Schubert ikke er adelig. Ja. Derfor ikke giftemateriale. Tak, Kirsten. Nå, så kunne du være her. Deres majestæt, kronprins Frederik. Hvad er det for en underlig dragt, de har på? Det er et symbol på den sorg, jeg bærer for livet og for en verden, som altid er og bliver mig fremme. Det var da noget underligt noget at sige. Ja. Ja, det har det ret i, der, majestæt. Men som jeg lige var ved at fortælle dem, så ser verden lys ud. Ja, det kan altså altid være neutralt i disse tider. Er det 150 slag? Så dør hun. Hun får 50. Søgte at dræbe mig. Ja, det ved jeg godt, Henrietta, men vi har brug for arbejdskraft. Og det bliver, som jeg siger. Faktum er, at vi kunne tjene mange flere penge på sukkeret, hvis vi ikke konstant skulle købe nye slaver, fordi de bliver så hurtigt slidt op af arbejdet og dør. Og hvad mener de helt præcis med at passe bedre på? Løfte dem fra deres hedenske eksistens ind i et civiliseret samfund. De leger med ilden, altså. Han er lysere end dig.